Mig og Kasper har ministerrådet. Der er 27 lande med i ministerrådet, ofte bare kaldt rådet. De skiftes hver halvår til at have formandskabet. Det er ministerrådet og EU-parlamentet, som er de lovgivende institutioner i Europa. Og hver gang de skal til et bestemt emne, rådet, så samles de med den bestemte minister fra landet. Og når de skal lave en ny beslutning, skal det tages ved kvalificeret flertal. Det vil sige, at der er 255, der skal være for, ud af de 345, der er. Der er 10 forskellige rådssammensætninger. De 3 vigtigste, det er almindelige anliggende, udenrigsanliggende og økonomi og finans. Det er så de 3 vigtigste. De mødes en gang om måneden. Så er der de 7 mindre, de mødes 7 til 8 gange om hver halvår. Det er retlige og indre anliggende, beskæftigelse, social, sundhed og minister, kommunikationsevneminister, transport, telelogistik og energiministeren, landbrug og fiskeri, miljø, uddannelse, miljøministeren, uddannelse, landbrugs... Nej. Hvad står der der? Uddannelse og ungdom. Ungdom, kultur og sportsminister. Ja, og rådet det er blevet kritiseret for at være for lukket for offentligheden, så derfor har de valgt at lægge video ud af deres, af hvad de laver, når de er sammen. Det kan man, de videoer, eller rådets hjemmeside kan man så finde på euoplysninger.dk. Og så er der nogle arbejdsgrupper, som forbereder rådsmøderne til hver gang de skal have et råd, og det hedder så på fransk, skal I ikke helt rigtigt udtale, Comité des Représentants Permanents, også forkortet til COREPER.